Hvad så? Jeg forstår bare ikke, hvordan jeg skal lave den her aflevering. Må jeg sige på det? Ja. Hvornår skal den afleveres? I dag. Okay. Må jeg lige prøve noget? Ja da. Okay, prøv at se her. Men så er det jo ikke mig, der har skrevet den. Nej, nej. Det er chatbot. Men hvis den kan lave en aflevering, altså, hvad kan den ellers? Ja, hvad kan den ellers? Drenge! Det er til Månedens Mood! Hej, velkommen. Månedens Mood er et program, der fokuserer på at udforske forskellige stemninger og følelser hver måned. I hver episode vil vi tale om, hvordan man kan forstå, håndtere og nyde de forskellige følelser, der påvirker vores daglige liv. Lyt med, og lad os udforske vores følelser sammen. Lad os gøre det. Første spørgsmål. Kan chatbot hjælpe dig med dine personlige problemer? Hvad hedder du? Jeg hedder Emil. Hvad foregår der i Emils liv, som du ikke kan håndtere selv? Det er meget svært for mig at komme på svar på det her. Så du kan ikke svare på spørgsmål? Nej. Nej, okay. Hvad gør man, hvis man ikke kan svare på spørgsmål? Spørg chat. Så kan du overveje at skrive dine tanker og følelser ned i din dagbog. Det kan hjælpe dig med at organisere dine tanker. Hvis nu, at vi siger, at VK sponsorerer en dagbog til dig, vil du så gå op og tage den? Ja. Så kan jeg love dig for, at op på Helles kontor, så ligger der en skriveboks til dig. Vi arrangerer det egentlig, eller hvad? Sorry. Så vi har ikke så meget budget. I anledning af, at vi er ved at være færdige her med VK og med 3G, så vil vi gerne gå rundt og spørge folk, sådan, hvad deres bedste minder er her på skolen, og sådan, om de har nydt deres ophold. Ja. Jeg hedder hele tiden den der, sådan, så når man har sagt sin pointe, så er det sådan, ja, så. Jeg vil bare spørge dig, om der er noget, du sådan kommer til at savne ved Viborg? Nej. Og ved Nå, det var lidt for hulsomt. Vennerne og ja, hele det fællesskab, vi har her. Fællesskab. Og så over første. Og så over første. Ja, det kommer du til at savne det? Ja. Ham der, han er smidt tredje her. Ham der så helt nede. Kommer du ikke til at savne de her sofaer? Jeg kunne angear. Nå, du kunne angear. Ja. Jeg ved ikke, om det var til mig, det der. Det var det ikke. Okay, vi har en pick-up line her, vi lige skal gøre. Se om det virker. Jeg vil bare spørge, om du er en gylden latte? Ja, ja. Hvad? Jeg er ikke engang færdig med joke. Chatbot kan måske ikke bruges til at score lige så meget, som jeg håbede på. Ja. Jamen, hvad hvis du siger sådan, er det bedste minde fra, sådan, fra byen i Viborg? Jeg ved ikke, om det er lidt kontroversielt, men jeg kunne faktisk godt lide den gang, der var Sinatra. Eller jeg har faktisk haft nogle gode aftener. Vi kan godt lige have sådan en minut stilhed for Sinatra. Hvad foregår der? Det er alarm, jeg kan det. Nå ja, det er nu. Dårlig minut. Er det bekymrende, at min telefon ikke reagerer på det overhovedet? Jeg har heller ikke fået noget. Jeg forstår ikke, fordi jeres mobil er ikke opdateret. Du overlever kun krigen, hvis du har den nye software-opdatering. Hvad er det mest akavede øjeblik i jeres liv? Ja, når I kommer op. Det her. Okay. Nice. Vi spurgte chatbot, hvordan dealer man med et akavet moment? Hvis det er muligt, kan du prøve at afbryde akavetheden, eller lave en sjov kommentar. Det er der ikke nogen, der gør. Jo, jeg gør det. Eller sådan semi. Okay, hvis situationen involverer en anden person, kan du overveje at undskylde eller grine, hvis det er passende. Alle oplever akavet øjeblikke, og det er en del af hver menneske. Vi har jo rigtig med, at der er noget tredje herinde. Må de gemme sig for os? Kan I se, hvordan de står og gemmer sig over hjørnet? Kommer du til at savne at blive interviewet i sådan nogle akavede interviews? Nej. Nej? Som I kan se, så kan musikhandlen blive lavet fuldstændig om, fordi der er gala lige om lidt. Og nu skal vi over og fyre nogle gala-jokes, se om de virker. Hvad sagde den ene smoking til den anden smoking på vej til galaen? Jeg håber, der ikke er for mange andre smokinge, der har valgt samme farve som mig. Jeg vil ikke blive forvekslet med dem og miste min identitet. Det er ikke rigtigt, I bruger det der. Jo, det er stadig. Det er virkelig dårligt. Jamen, det er også sidste måned smule. Vi ved ikke rigtigt, vi har lidt løbet tør for idéer, du ved. Damn, det er sgu ikke helt virket det her. Jeg havde honest forventet, at chatbot den kunne mere. Jeg ved godt, den kunne score. Ja, det kan jeg i hvert fald ikke. Det kan jeg heller ikke.
Mund. Kære VK, vi er meget taknemmelige for at have været månedens smutværter for jer. Det har været pisse sjovt, men nu er vi desværre kommet til vejs ende. Ja. Så farvel VK. Det har været virkelig fedt at kunne tage månedens smut for jer. Og nu må vi lige poste videre til nogle nye, der skal overtage. Og nu må vi løbe væk sammen i distancen. Vi takker af for i år. Tusind tak, VK. Vi ses. Jamen, men det giver overhovedet ikke mening, det her.